Jamen goddag alle sammen og velkommen her til den politiske blog. Nu bliver det jo ret interessant at se det der Mogensen og Christiansen og hvordan de vil bage lidt på det spænd omkring Troels Lund Poulsens retur til Folketinget. Man kan jo sige, at det er jo altid oplagt, at sådan nogle sager de kommer frem i en tid, hvor man måske har lidt problemer med andre politiske sager, så kaster man lige et eller andet politisk ål i andedammen, og så håber man, at alle bider på. For mig at se, så er det faktisk en ikke-sag, netop fordi det er jo en undersøgelseskommission, der skal nå frem til nogle resultater, og så må man tage konsekvensen derefter. Det man jo nok håber på, det er ved at lave et godt konstruktivt samarbejde i den periode, han nu er kommet ind i, at han så kan undgå, at fokus hele tiden vil være på den sag, der var dengang, da beslutningerne skulle træffes i forbindelse med den kvinde, der nu er blevet vores statsminister. Det eneste, man kan sige omkring det her, det er, at det afslører igen endnu et af de der områder, hvor Venstre i sin tid var det liberale parti, og hvor Liberale Alliance de kan grine rigtig godt på vej til banken, fordi deres fremgang vil sådan set være sikret rigtig godt. De fokuserer på de liberale sager, og det der med diskussionen, ja, det kan godt være, at man giver et enkelt interview i forbindelse med sagen, men det er jo sådan set ikke det hele handler om. Det handler om politisk virkelighed, arbejde i forhold til forlig. Det handler om at komme videre i historien, som skal skrives i øjeblikket. Og der må man nok sige, at sådan en enkelt sag med, om hvorvidt Troels Lund Poulsen har frigivet informationer, ja, den er sikkert interessant den dag, vi har en undersøgelseskommission. Men indtil da, så er den sådan set kun undersøgelsesmateriale for ivrige journalister, der ikke har en skid andet at tage sig til. Fordi ret og reelt, så handler det jo altså om langt mere i det her samfund, end hvorvidt der er nogle informationer, der er gået fra A til B. Man kan jo selv gætte sig til, hvad der er foregået, men altså, det er jo ikke noget, man har lyst til at udtale sig om. Det er jo klart, at i en politisk valgkamp, så er vi åbenbart blevet så tilpas beskidte, så det er kun de mennesker, der har gået på nonnekloster og så videre, som vil stille op i politik. For alle andre, der har noget familie, der eventuelt kunne opleve, at informationer de pludselig lægges, jamen altså, jo bedre en modkandidat man er, jo flere mennesker vil der være, som bagefter vil have lyst til at lægge noget, så det er jo altså, vi får sådan set selv de politikere, vi fortjener, fordi vi har givet pressen alt for frie rammer. Og uanset hvad det er for noget snavs, jamen så er det bare, jamen så er den fraskilt, eller så er den og den, eller så er rygtet vedkommende homoseksuel, eller der er alle mulige ting, som folk de elsker at gribe om, så ved I hvad venner, det her, det er jo en børnehave. Altså, det burde handle om politik, og det kommer til at handle om alt andet end det, fordi efterhånden som sagerne er tilpas ubehagelige, jamen så lægger vi der lige noget andet, fordi en eller anden presserådgiver siger, at nu vil det være en god idé for at fjerne fokus fra den sag, man ikke bryder sig om. Jamen altså, det er jo fuldstændig vanvittigt. Men nyheden er, at foråret er kommet til Danmark, og det synes jeg sgu egentlig er dejligt, så kan I alle sammen have en fortsat god dag. Tak fordi I lyttede med.